Timo Boll fra Tyskland, og i forgrunden Michael Mays fra Danmark, og det er Timo Boll, der server. Det er faktisk en gentagelse af en finale om junior-europamesterskabet. Juniorer i øvrigt også været det som 15-årig på den, der har været i dansk bordtennis i mange, mange år. Fantastisk blik for spillet. Sin bevægelse. Og starte med. Og han vinder sættet. Rigtig efter. Det er forrød. Ja. Det siger vi andre. Tusind tak for. Tak for. Selvfølgelig vil jeg Han har ikke ændret noget videre. Han har altså fået føringen nu her. Han er alligevel nået op på Annie. Videre og vinde det sæt her i hvert fald. Og Ja. lidt kendetegn. Og så hele tiden kæmpe selvfølgelig. Der ser vi serven lidt. Hvordan Mays helt har ændret greb, når han server. Fjerde sæt. Düsseldorf med 11 sejre i 18. Det er manden, der går hen og bliver Europas næste verdensmester. Ja. Det var jo helt op i. Så skal han altså vinde 3 sæt i træk for at komme sejrigt ud af det her. Taber i hvert fald det her sæt. For alvor. Netop bliver stressende sættene er så korte som de er. Han ved, at han er tæt på den absolutte verdenselite. For ham. Og måske bordtennis ligesom skak, siger Mays. Det er det sæt til Mays. Igen. Han kan se også serie Lune gevaldigt, der kom væk.
Ja, det er fornuftigt nok at prøve. Ja. Kun må gøre det efter hver 6. bold. Og det er godt sættet. Hvem med i server? 6. sæt. Og bare en til. Den tager han. Vi har kvalificeret sig til at møde Janova Vasner. Matchbox. Hold. Hvad var det for en lille baghåndsvip, han lavede der? Det lige lidt hjalp det.